Jeg står her med Henrik Kejse Korsgaard. Du har lige spillet kamp i U18-rækken, anden runde. Hvordan gik kampen? Jamen, så det var ganske udmærket. En hård 60-sætter mod August Holmgren, som du kender godt. Ja, det har du ret i. Var det svært at spille mod en god ven? Det er altid sværere, ja. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg bor jo også ved ham under turneringen. Og det gør det jo ekstra sådan mærkeligt, men altså, vi har det rigtig godt sammen ude fra banen, og vi havde også en rigtig god kamp sammen. Og jeg synes også, ja, vi var færre hele vejen igennem, så ja, jeg er glad for det. Du retter ikke ved, at der kommer nogle anspændtheder her til aften? Det håber jeg i hvert fald ikke. Altså, jeg håber stadig, at jeg må sove der. Men altså, det ved jeg ikke. Det tror jeg, det går jeg stærkt ud fra. De er smadret flinke, så ja. Men, altså. Jeg har hørt noget, og så har været over Tyskland som udviklingsstudent. Ja, det er rigtigt. Kan du fortælle noget om det? Hvordan har du lært af det? Jeg har været over i Berlin og gået på et sportsgymnasium dernede, hvor jeg får spillet en del tennis og får lært en del tysk og fået en masse gode venner. Og jeg har lært rigtig meget tysk. Jeg har selvfølgelig også lært noget tennismæssigt. Ja, så det har været et rigtig fedt år. Super. Tak skal du have. Det var så lidt. Og held og lykke fremover. Tak skal du have.